Jeg hedder Signe Malene Berg, og jeg er præst i Natkirken i Vor Frue Kirke, som er Københavns Domkirke, og det har jeg været i rigtig mange år. 23-24 år efterhånden. En natkirkepræst, det ligger næsten i navnet, er præst for kirken om aftenen. Vi er kirken på en sådan mere meditativ måde end den traditionelle kirke. Mere sådan uforpligtende på den måde, at man netop kan komme og gå i kirkerummet, tænde et lys, skrive en bøn. Og så er jeg der som præst, og hvor man kan have en sjælesorgssamtale eller henvende sig til mig, og så kan vi have en samtale. Jeg har altid været et troende menneske, og det behøver man jo ikke blive præst af overhovedet, men i den tid, jeg voksede op i, der blev jeg tit sådan udfordret på det af andre. De synes, jeg var mærkelig, fordi at, jeg var et troende menneske, så derfor skulle jeg sådan kunne forsvare det, og det krævede jo en refleksion og nogle argumenter. Så jeg begyndte sådan at interessere mig for hele tænkningen omkring kristendom og tro og kirke. Så jeg vidste faktisk allerede ret tidligt, at det var teologi, jeg ville gå efter. Jeg blev spurgt om at være klummeskriver netop ud fra, at jeg var præst, så det skulle være det præstlige blik. Og det blev jeg faktisk glad for, altså at det netop var som præst, altså fordi jeg netop mener også, at vi som kirke har noget meget vigtigt at sige til samfundet. Så jeg tænker altid sådan, når jeg skal skrive den over en situation, hverdagssituation, ikke? Hvor det så kan få den der kristne farve, eller et blik, eller et perspektiv, eller ja, en større sammenhæng at blive sat ind i. Jeg har efterhånden skrevet mange klummer, og jeg kan stadigvæk huske en af de første. Der skrev jeg en klumme om, at jeg fulgte efter et ægtepar, som begge to var i lyserødt tøj. De var simpelthen så søde, det par der, og man kunne se, at jeg er sikker på, at de har været gift i rigtig mange år, været sammen i rigtig mange år, og så efterhånden var kanterne slebet af, og de var sådan blevet mere, de lignede hinanden. Hele det der med at tænke sådan, hvad det parliv kan gøre ved en, ikke? Og den modenhed, der skabes ved, at man bliver sammen i mange år. Og det var ud fra den der farve, at de begge to var, jeg lagde mærke til, at de begge to var i det der lyserøde strik. Den største glæde i mit arbejde, det er mødet med mennesker. Det er magisk, synes jeg, de ting, der kan opstå mellem os mennesker, når vi er åbne og lidt porøse. Måden vi ser på hinanden, taler sammen ved hinanden, det er godt. Den omsorg, der er i mit arbejde, ja, det synes jeg er meningen med tilværelsen.